Hej. Ja, så er det tid til påskefiskeriet ud af Filskov Fiskesø. Det er her den 18. så i morgen. Der er lige blevet sat lidt fisk ud her, og har jeg filmet lidt. Der er sat 200 kilo ud. Og som sagt, så er det i morgen. Og der kan købes fisk kort fra klokken 6 af, men fiskeriet starter først klokken 8. Og ja, her kan I se nogle af fiskene. Det kan være, vi ses i morgen. Jeg kommer til at være derude i hvert fald. Men ellers så knæk og bræk. Hej.